Halløjsa folkens, her er jeg i gang med at besejre et tower. Det kunne jeg jo ikke før, for nu skal jeg lige have sat en Pokémon ind. Men det er lidt svært at besejre. Jeg skal sætte en Pidgeot ind, som jeg lige kæmper med, og så sætter jeg den ind, når jeg har fået toweret i level 4. Så jeg kæmper lige mod en Flareon, og så bagefter kommer der en Vanchef. Nu bruger jeg specielt type angreb. Nej, den døde. Yes! Så har jeg vundet. Ja, kom så. Angreb. Specielt angreb. Nu dør de. Nej, nu dør jeg. Nu dør jeg. Der døde jeg. Så kommer det måske i level 4. Det tror jeg ikke. Nå, det kan jeg ikke få i level 4, så det tror jeg, vi dropper lige nu. Nå, hej. Nu skal jeg over til denne der og få Pokéballs, for jeg har ikke så mange Pokéballs. Jeg tror, jeg har 4 eller et eller andet med Pokéballs. Så det bliver lidt svært. Så jeg skal ud og fange Pokémon her oppe på kirkegården. Nå, hej folkens.